Elevøvelse. Bølgelængde af rødt og grønt laserlys. Formålet med dette forsøg var at lave et eksperiment, som gav en nogenlunde nøjagtig bestemmelse af bølgelængden af lyset fra en laserpen. Teori. Huygens princip. Huygens princip lyder, at en bølge udbredes ved, at der for hvert punkt på bølgefronten til enhver tid udsendes flere bølgeringe. Disse bølgeringe danner tilsammen den nye bølgefront. Interferens. Når to bølger møder hinanden, kalder man det interferens. Der kan være en konstruktiv eller en destruktiv interferens. Ved en konstruktiv interferens vil bølgernes samlede udsving være lig summen af de to bølgers enkelte udsving. Med en destruktiv interferens vil bølgetoppen fra den ene bølge være modsat den anden. Det vil sige, at den ene er negativ og den anden er positiv. Ved en destruktiv interferens, hvor bølgerne er harmoniske, vil summen af bølgernes udsving udligne hinanden og blive 0. Fremgangsmåde. Til at starte med lavede vi opstilling for forsøget. Vi satte et stativ på katedret, hvorefter vi tog en stativklemme, hvor en laserpen med rødt lys blev skruet fast på. Vi satte også et lille niveaubord op for at få en bedre støtte til laserpennen. Vi placerede dernæst et gitter med 300 linjer per millimeter foran pennen, slukkede lyset og tændte for laserpennen. Her målte vi afstanden fra lyspletten i 0. orden til 1. og 2. orden med en lineal. Vi målte desuden også afstanden fra gitteret til tavlen, og herefter gentog vi først forsøget med en laserpen med grønt lys samt et gitter på 600 linjer per millimeter. Data efter behandling. Her ses en tabeloversigt over dataen for dette forsøg. L er 96 cm. Afstanden fra 0. til 1. orden for den grønne laser er 32 cm. Afstanden fra 0. til 2. orden for den grønne laser er 84,4 cm. Afstanden fra 0. til 1. orden for den røde laser er 20,55 cm. Afstanden fra 0. til 2. orden for den røde laser er 42,55 cm. Beregninger. Til at starte med vil vi gerne udregne gitterkonstanten D. Gitterkonstanten for det grønne lys er 1 divideret med 600 cm, og når vi så forkorter resultatet, bliver det 0,001667. For det røde lys er det 1 divideret med 300 cm, hvor resultatet giver 0,0033. Herefter vil vi gerne udregne n. Og formlen for n det er tangens til punktet n i lig med s divideret med l. S det står så for afstanden mellem punkterne på skærmen, og L står for afstanden mellem gitter og skærm. For det røde lys i første orden bliver det 12,083 grader. For det røde lys i anden orden bliver det 23,904 grader. For det grønne lys i første orden bliver det 18,4349 grader. Og for det grønne lys i anden orden bliver det 41,3208 grader. Vi har nu alle de oplysninger, der skal til for at kunne udregne bølgelængden. Formen for bølgelængden lyder som følgende. Gitterkonstanten gange sinus til punkt n, divideret med n, som er nth orden. Desuden ganger man også lige med 10/6 for at få lavet det om til nanometer. For det røde lys i første orden bliver resultatet 697,734 nanometer, og for det røde lys i anden orden bliver det 675,3508 nanometer. Når man så tager gennemsnittet af bølgelængden for det røde lys, så bliver det så 686,54 nanometer. For det grønne lys i første orden bliver det 527,046 nanometer. For det grønne lys i anden orden bliver det 550,229 nanometer. Og når man så tager gennemsnittet af bølgelængden for det grønne lys, så bliver det 538,64 nanometer. Vurdering af resultaterne. Den gennemsnitlige bølgelængde for det grønne lys blev i forsøget 538,64 nanometer. Dette stemmer ens med bølgelængden for grønt lys, når vi kigger på tabellen. Her strækker det sig nemlig fra 520 til 565 nanometer. Den gennemsnitlige bølgelængde for det røde lys blev i forsøget 686,54 nanometer. Dette stemmer ens med bølgelængden for rødt lys, når vi kigger på tabellen. Her strækker det sig nemlig fra 625 til 740 nanometer. Konklusion. Vores konklusion er, at bølgelængderne, vi har fået fra vores forsøg, stemmer overens med lasernes farver, hvilket betyder, at forsøgets formål er opfyldt.